Jeg vil starte med at sige tak for, at jeg kan være der her. Ja, som Henriette sagde, så jeg jobber som læge på Fredheim halvtid, og så i Kongsberg som fastlæge på halvtid. Jeg skal dele noget vældig grundlæggende inden for, kan man sige, sundhed og sygdom, som jeg desværre ikke har tid til, og kanskje heller ikke lov til at dele med mine patienter på klinikken, men som jeg synes er vældig bra, at jeg får lov, eller ja, det er en del af mit job, og dele det med de gæster, som vi har på Fredheim. Så det er egentlig vældig vigtigt at forstå de grundlæggende ting omkring livet, og noget, som vi kalder for livets lov. Og når vi forstår det, så har vi også en bedre forståelse af, hvorfor vi bliver syge. Kanskje dem, som har været på Fredheim før, kender lidt til begrebet livets lov. Men jeg skal starte med at illustrere med vores solsystem. Det er så, at der er vældig, kan man sige, livet er vældig finjusteret. Kommer man lidt uden for, kan man sige, grænserne, så er livet ikke muligt. Hvis vi henter lidt illustration fra vores solsystem, så er det jorden, som er den tredje planet fra solen, og den er vældig privilegeret, fordi jorden den er netop den rette afstand fra solen, i forhold til at livet er muligt. Hvis jorden havde været lidt nærmere solen, så har det været alt for varmt, så har vi ikke haft mulighed for at leve. Har det været længere borte fra solen, inden for relativt få kilometer længere væk fra solen, der har det været alt for koldt, og vi skulle gå rundt med dobbelt ølsokker og det hele på hele tiden. Ja. Noget andet det er, at vores placering i solsystemet, der er vi beskyttelse af de andre ydre planeter, i forhold til at de beskytter deres tyngdekraft, beskytter jorden fra, hvis der kommer noget udefra. En anden ting er, at vi er placeret i vores galakse Mælkevejen. Der er vi også vældig fantastisk placeret, for det giver os udblik til, vi får mulighed for at se hen på andre galakser. Havde vi boet et andet sted i galaksen, hvor så har der været for mye lysforurening. Altså så havde vi ikke haft mulighed for at se hen på andre galakser. Så jorden er vældig speciel der. Det som også er specielt ved jorden, det er, at vi har jo en tyngdekraft, som gør, at vi kan have en atmosfære rundt jorden, som indeholder en hel del oxygen og kvælstof, som gør livet muligt. Vi har også vand i flytende form, som også er en af de, kan man sige, grundlæggende ting, som det kræver for at opretholde liv. Man kunne kanskje sige mere, men så på samme måde som det er vældig, vældig finjusteret, det kan man også sammenligne med en gammeldags radio, for dere som har prøvet noget sådan. Jeg har faktisk hos min bedstefar prøvet det. Det er jo, når man drejer på den knap der, så er der bare et vældig snævert interval, hvor man får signalet klart igennem. Og det samme med livet, det er vældig finjusteret. På engelsk så snakker man om fine tuning. Det skal jeg også vise på nogle slides lidt senere. Når vi snakker om liv, så er der vældig mange love, som er til stede, og hvis vi holder os inden for disse lovene, jamen så har vi liv, og så har vi sundhed. Hvis ikke vi holder os inden for lovene, så kommer sygdom. Noget generelt omkring lover, det er jo, at det giver en vis forudsigelighed. Jeg håber, man siger også så på norsk. Og der er også uforanderlighed. Og uanset om jeg er overbevist om den lov eller ikke, eller jeg har kendskab til loven eller ikke, så ændrer det ikke på loven. Så vi kan sige for eksempel tyngdekraften eller gravitationsloven.
Det ændrer ikke på den, om jeg tror på den eller ej, om jeg er overbevist eller ikke, om jeg kender til den eller ikke. Det er samme altid. Hvis jeg har for eksempel den her pen her og slipper, går den op eller ned? Den kommer at gå ned. Det er fordi, sådan er loven. Og lige med om jeg gør det 100 eller 1000 gange, så går den altid ned. Forudsigeligt. Man kan forudsige, hvad som sker. Den er også uforanderlig. Og hvis jeg ikke giver agt på den, for eksempel hvis jeg hopper ud fra taket. Taket her er 4-5 meter oppe. Hvad kommer til at se med vældig stor sandsynlighed? Hvis jeg ikke dør, ja, så kommer jeg til at påføre mig selv skade. Hvis jeg slipper vældig let, så brækker jeg ryg, eller i bedste tilfælde bare beinet. Så i forhold til lovene, så er det disse, kan man sige, principper for lovene, som ikke ændrer sig. Når vi ser på sundhed, så er det nødvendigt, at vi ser på legemets eller kroppens behov, organismens behov. Og dem kan vi faktisk ligestille med cellens behov. Kroppen består jo af millioner af celler, og hver enkelt celle har et behov, og det er samme som kroppens behov stort set. Er det altid så. Og hvad er vores grundlæggende behov? Ja, det er oxygen. Hvor lang tid kan vi leve uden oxygen? Er der nogen af dere, som ved det? De fleste af dere vil kanskje sige 5 minutter eller noget. Og det kan man sige, ja. Men faktisk kan vi ikke leve et øjeblik uden oxygen. Det er fordi, vi har oxygen i kroppen. Vi har et form for et lager med oxygen i kroppen, og derfor kan vi leve 5 minutter. Har vi ikke haft det, så har de været døde på en gang. Og spørgsmålet, hvor længe kan vi leve uden vand? Kanskje 3-5 dage, eller det er selvfølgelig afhængigt af hvilket temperatur og så videre, hvilket miljø eller klima vi befinder os i. Men jeg kan bare sige, at uden vand vil vi ikke fungere et øjeblik. Det er fordi, vi allerede har vand inde i kroppen, inde i cellerne, at vi fungerer. Så spørges det med næring, så med mat, hvor længe kan vi leve uden mat? Og der kan man kanskje op til 30-40 dage, hvis man der har vand og selvfølgelig oxygen. Men faktisk er det så, at vi kan ikke leve et øjeblik uden næring. Det er fordi, vi har et lager inde i kroppen, som kroppen tager fra hvert øjeblik. Derfor lever vi. Så er der lidt andre faktorer også, som fortæller om cellens behov, og det er kroppens behov. Det er varme, vi har behov for varme, ellers så dør vi. Og så har vi behov for, at vi bliver beskyttet mod utilstrækkelig eller overdreven oxygen, vand, næring og varme. Samt vi har behov for beskyttelse for skadelige former for energi og stof. Det kan være fysiske, kemiske, biologiske eller psykologiske skadelige stoffer, ikke sandt? Så vi har behov for beskyttelse. Så igen, det som er cellens behov, det er også legemets behov. Bare for at vi ser sammenhængen her fra celle til hele kroppen, så er det jo så, at kroppen den består af vældig mange celler, millioner af celler, som tilsammen danner væv i kroppen. Det kan være her som muskelvæv, glat muskulatur, vævet. Tilsammen så danner det et organ, i dette tilfælde så er det blæren, urinblæren. Og tilsammen så danner organerne organsystemer, her som urinvejssystemet, med nyrer og så videre. Og tilsammen så danner alle organerne vores krop. Det er sådan, at som vi så på før, så er det vældig finjusteret. Og der er visse
hvad kan man sige, værdier eller intervaller i forhold til, hvor mye mineraler, hvor mye sukker, hvor mye oxygen, hvor mye koldioxid, som må være i blodet. Og hvis det kommer uden for det, så er vi enten vældig syge eller døde. Altså, så enten vældig syge, eller også lever vi ikke mere. Det har kanskje stiftet bekendtskab med det, når det har været til læge, og det er for målt blodprøverne. Noget af det, som vi også måler i blodprøver, det er kolesterol for eksempel, eller blodsukker, det ved Henriette vældig mye om. Og det er også vældig vigtigt, men det kan være vældig højt, uden at man oplever sygdom med det samme. Men det er ikke det samme med calcium. Det jeg kan se her på skærmen, at vældig snævert interval. Det samme med blodsukker, altså glukosen, vældig snævert interval. Kalium, natrium, altså elektrolytter og salte, vældig snævert. Så er der surhedsgraden, vældig snævert interval. Hvor mye oxygen vi har, også vældig snævert. For vi får mye, jamen så bliver der også sygdom. Og sammen med koldioxid, så videre. Temperaturen vældig nøje reguleret, for det er der, hvor vores celler fungerer optimalt med alle proteiner og enzymer osv. Og hvis vi skal bare se på et eksempel, sådan en enkel illustration på alle de processer, biokemiske processer, som sker i kroppen, der kan vi se på dette arket, som er bare de basale kemiske processer, som findes, som foregår i hver enkelt celle hele tiden. Og hvis ikke det foregår, så bliver vi syge, og så og på et tidspunkt dør. Så bare for at sige, det er vældig, vældig kompliceret, hvor Herre har gjort os vældig avanceret og kompliceret og fantastisk, vil jeg sige. Livet er egentlig et mirakel, hvis man skal sige det på den måde. For at, kan man sige, danne os et overblik og for at give lidt vejledning og lidt hjælp til, hvordan kan vi dække disse behovene, cellens og kroppens behov, så har vi et begreb, som vi kalder for New Start. Og der har sikkert hørt om det før. Vi siger også på norsk, så siger vi de 8 helsenøgler, som så kan man sige, hver helsenøgel er et behov for kroppen og for cellerne. Og den første i New Start, det er nutrition eller ernæring. Og det som kroppen i virkeligheden trænger, det er varieret, uforarbejdet, plantebaseret kost. Det er det, som er det bedste, når det gælder næring. Så er det også vigtigt for os med exercise eller motion, bevægelse. Og her er både aerobisk træning, kanskje noget af det vigtigste, styrketræning også er vældig vigtigt. Men aerobisk træning, det er noget af det vigtigste der. Og hvad vil det sige? Det betyder bare sådan træning, hvor man kan følge med, og hvor man når og kan puste og så videre, og man kan følge med uden at overanstrenge sig. Cykling, at gå, moderat gang, svømme og så videre. Der hvor kroppen får nok oxygen ind, det er aerobisk træning. Så har vi behov for vand. Det har vi også set på, eller snakket om. Uden vand, så fungerer cellen ikke i det hele taget et øjeblik. Sollys har vi behov for. Solen giver også varme, men det giver også så mye mere. Vi ved, at den er med til at danne D-vitamin. Den er faktisk også med via det infrarøde lys til at sænke blodsukkeret, når det trænger ind i vores kraftværker, i cellens kraftværk, ind i mitokondrier, og har vældig mange andre funktioner der. Påvirker og er med til at danne humørhormonerne serotonin, og gøre en balance der, styrer vores interne klok. Så er der mådehold,
Og det er jo det princippet med at bevare cellerne for mye oxygen, for mye mat, for mye vand og så videre, og holde sig fra det som er det skadelige. Luft, det har vi jo snakket om, oxygen er vældig vigtigt. Frisk luft, helst ude i naturen. Så har vi behov for hvile, for at cellerne kan gøre deres job. Nattesøvn er vældig vigtig, men også den ugentlige hvile er vældig vigtig. Og til sidst så har vi jo også en andet behov, som vi kanskje ikke snakker så mye om, og som vi ikke snakkede om heller da vi snakkede om cellen. Og kanskje det er ikke cellens behov som sådan, men i hvert fald så er det kroppens behov, og det er kærlighed. For uden kærlighed, så ved man faktisk, at folk de bliver syge, eller i værste tilfælde dør. Jeg tænker at komme ind på det lidt senere. Og det kan man få igennem et positivt gudsforhold. Med den tillid, som det giver. I samme sætning må jeg også sige, at et negativt gudsforhold, det er faktisk vældig skadeligt der for helsen og for helbredet. Lad os gå lidt videre og se på, hvor får vi disse 8 helsenøgler fra? Når vi snakker om livets lov, kan vi koble det til noget, det her med de 8 helsenøgler? Og det er dem, som skal være med til at give cellen, opfylde cellens og organismens eller kroppens behov. De 8 helsenøgler er faktisk taget fra det 6. bydet fra de 10 byd. Det er kanskje ikke så ofte, vi tænker på det, men det er kanskje bekendt med, at i hvert fald i den vestlige verden, der er vores grundlov, den er baseret på de 10 byd. I hvert fald på de 6 sidste byd af 10 byd. Og det 6. bydet, er der nogen, som kan huske, hvad der står der? Der står faktisk, nu skal jeg tænke på norsk, du skal ikke dræbe. Er det sådan? Altså på dansk er det, at du må ikke dræbe, men jeg tror på norsk, jamen, du skal ikke dræbe. Men det ord for dræbe, hvis man går ind og ser, hvad står der faktisk, hvad betyder ordet, så betyder det faktisk, du skal ikke ødelægge. Ja, og det som egentlig er, at hvis vi får fejlernæring, ikke får sollys, eller drikker nok vand, ikke får tilstrækkelig motion og alle de andre, så bliver cellerne og langsomt kroppen faktisk ødelagt, eller gå i stykker. Det er også ordet betyder, du skal ikke slå i stykker, eller du skal ikke ødelægge. Og hvis vi der ikke, kan man sige, forstår principper for ernæring og så videre, hvad som kroppen trænger, jamen så bliver den slået i stykker, eller den bliver ødelagt. Men hvor kommer det princip, eller det byd fra? Ja, det kommer fra de 10 byd, men hvor kommer det fra? Det kommer fra en anden vældig basal lov, som hedder du skal, eller som hedder kærlighedens lov. Og den hedder du skal elske de næste som dig selv. Det vil sige, vi skal elske os selv og tage vare på vores egen krop, uden at slå den i stykker eller ødelægge den. Og på denne måde, så bliver vi også i stand til at tage vare på andre omkring os, når kroppen vores fungerer optimalt. Bare for at sætte det lidt i perspektiv, hvor kommer disse lovene fra? De kommer fra den, kan man sige, basale og centrale lov, som hedder, du skal elske, eller kærlighedens lov. Ja, men der har vi da set lidt på, kan man sige, det grundlæggende inden for, hvordan opretholder vi livet, hvordan giver vi de optimale betingelser for livet. Og så er det naturligt at stille spørgsmålet der, hvorfor bliver vi syge? Hvorfor opstår sygdom? Og det er jeg ikke ekspert på, men jeg skal bare give en forklaring, kan man sige, og det er mere i forhold til det, som vi kalder for livsstilssygdom. Der findes andre sygdomme, som er, kan man sige, hvor de er
for det meste er arvelige, men det er vældig få sygdomme, så den største delen af sygdomme, som vi oplever, i hvert fald i den vestlige verden, det er livsstilssygdomme, som er de største dødsårsager i den vestlige verden. Hjerte-karsygdom har gennem mange år været største dødsårsag. Nu er den så, i stedet for at være den førende, så har den fået en anden plads. Og nu er det så cancer eller kræft i Norge og Danmark. Men i resten af Europa og i USA, der er det fortsat hjerte-karsygdom. Altså livsstilssygdom, som er førende for dødsårsager. Så der er andre sygdomme som infektion, og det er ofte på grund af en nedsat immunforsvar, som kan være relateret til livsstil, men ofte i udviklingslande er det relateret til underernæring. Det har også noget med livsstil at gøre, men ofte så er det ikke noget, de ikke har ændret på, fordi de har bare ikke tilstrækkeligt med mad tilgængeligt. Så, men hvorfor bliver vi syge? For det meste skal de forklare årsagen her i den vestlige verden, når det gælder livsstilssygdomme. Det er vigtigt at forstå, at mennesket er ikke en maskine, så på nogle områder kan vi sammenligne os med en maskine, men på andre områder kan vi ikke. Vi er individuelle mennesker, og er ikke vi er ikke bare en kopi af samme maskine hele vejen igennem. Og det vil også sige, at når noget går i stykker eller stopper at fungere, så kan man ikke bare skifte det ud. Ja, man kan kanskje skifte et knæ ud, en hofte eller et led et andet sted i skulderen. Det er da lidt mere problematisk, når man skal skifte lungen ud eller hjertet. For slet ikke at snakke om hjernen, det kan jeg ikke lade sig gøre. Så der er vi ikke lig maskiner. Men der, hvor vi ligner maskiner, det er jo, når der opstår et problem, og vi skal finde ud af, hvad som sker, og hvordan vi kan løse problemet. Der er fejlfinding mindst lige så vigtig som på en maskine, kanskje endnu vigtigere. Fordi hvis ikke vi finder fejlen, jamen så er der chance for, at vi slet ikke ordner problemet. Og der må man jo sige, når det gælder livsstilssygdomme, så er det vældig ofte, at i stedet for at finde fejlen, så anvender vi medicin, som bare, kan man sige, fjerner symptomet, men ikke fjerner årsagen. Og det er et problem på lang sigt, fordi det medfører tidlig død. Altså i hvert fald, at man dør tidligere, end man kunne have gjort, hvis man havde fundet fejlen og rettet på selve fejlen eller årsagen. Ja, på et eller andet tidspunkt, når jeg dør, så er der 100% sikkerhed for, at der sidder en læge i den anden ende af computerskærmen, og udfylder sådan en dødsattest. Jeg må sige, her i Norge, så fungerer systemet lidt anderledes. Der har jeg faktisk ikke udfyldt den så. Men i Danmark har jeg udfyldt mange sådanne dødsattester. Og for at være mere præcis, så er det her dødsattest side 2. For der findes også side 1. Men det skal vi ikke beskæftige os med nu. På side 2, der skal man prøve at komme så nær som muligt en årsag til, at personen er død. I dette her tilfælde, jamen, og som i alle andre tilfælde, jamen, så er der ikke bare én årsag, men der er mange årsager. Og det ser man vældig, det er vældig bra at bruge og anvende illustration med dødsattest. Her i eksemplet, så har der været en umiddelbar årsag, og så er der indirekte årsager, som følge af en anden indirekte årsag, som følge af en anden indirekte årsag, som følge af en anden indirekte årsag, osv. osv. På dødsattesten side 2 skal man bare udfylde de 4, kan man sige, vigtigste årsager. Men på et eller andet tidspunkt må der være en endelig årsag.
ikke altid let at vide, hvad den endelige årsag er, men man kan jo prøve at finde ud af det. Her i eksemplet så er det en person, som har fået en blodprop i lungen, og hvis den er stor nok, så lever man ikke vældig længe. Det dør man af, fordi man får ikke oxygen ind i blodet og rundt i kroppen. Og det står her, at det har været følge af, at han har brækket lårhalsen, fordi så ligger man jo i sengen længe, og så kan der dannes en blodprop i, for eksempel her har det sandsynligvis været i beinet, som har gået op i lungen. Hvorfor har denne person ligget længe i sengen? Det er på grund af brækket lårhals. Og hvorfor har han brækket lårhals, eller hun? Personen er faldt i og fra en trappe. Og så kan man spørge, og det er som følge af, og der har de ikke udfyldt eksemplet her. Men hvad kunne det være? Det kan jo være en, som bare det har været vældig uheldigt der, for et overbalance, men det kunne også have været en, som har været påvirket af alkohol. Altså det kunne være intoksikation af alkohol, eller ja, det som vi siger er beruselse. Det kunne også have været en, som har fået lidt svimmel eller noget andet. Men det har ser princippet i det, at der er altid mange årsager. Der er en umiddelbar årsag, som forårsager døden, men det har været som følge af andre indirekte årsager. Jeg tænker, det er princippet. Så der er altid så en sjette, altså af årsager, som forbinder hinanden. Lad os se lidt på eksempel her. Så i en umiddelbar årsag, så har der været indirekte årsager, og så er der en bagvedliggende årsag. Så lad os se på eksempel her. Her er en person. Lad os sige, det er en mand, fordi det er det vældig ofte. Men de lever ofte mere usundt, og de har større risiko, bare fordi de har det mandlige gen til at få hjerteinfarkt. Så her er en person, som han er død, og han døde af hjertestop. Og så spørger man, hvad er årsagen til denne årsag, altså hjertestop? Ja, årsagen har været hjerteinfarkt, altså blodprop i hjertet. Hvad er årsagen til, at han har haft blodprop i hjertet? Ja, det er som regel, så er det overforkalkning. Og hvad er årsagen til det? Og det er som regel for højt kolesterol igennem længere tid. Og hvad har været årsagen til det? Ja, det kan vi spørge Henrietta om. Men jeg vil i det her eksempel, så er det, at han har levet på en stor del af livet på McDonald's, eller haft lignende mad med hjem i køleskab og fryser. Så har han set han har været vældig inaktiv, han har jobbet for en computer, og han har rykket også. Ja, så det forklarer hvorfor han har fået hjerteinfarkt og hjertestop, eller er det den endelige forklaring? Eller kan man stille spørgsmålet igen, hvad er årsagen til det? Ja, man kan jo spørge, hvorfor har han rykket i mange år? Eller hvorfor har han spist på McDonald's? Eller hvorfor har han bare siddet stille hele dagen? Og så kan man sige, jamen det har kanskje været hans livsstil, altså sådan har det bare været, og det kanskje han har vokset op med det. Men på et eller andet tidspunkt, så er der kommet noget information ind i hovedet, at rygning, det kan være gøj at prøve. Og så har han prøvet det, han blev afhængig. Sammen med fastfood, sammen med inaktivitet. Det kan være, at forældrene har gjort nøjagtigt samme. Så den, kan man sige, det kalder man for social arv, den er gået videre fra forældre til børnene. Så på et eller andet tidspunkt, så kommer det her fra social arv, eller information, eller der må være en kilde, der har på en eller anden måde, han har fået kontakt med noget kilde eller information til, at han begynder at ryge. Og så har han jo taget et valg på et tidspunkt, at jeg vil også prøve det her. Så i sidste ende, så har det jo været et eller andet valg, og på et tidspunkt, så har han blevet afhængig, og så har han fortsat med det, uden at tage andre valg, som går i modsatte retning.
Jeg skal prøve at illustrere lidt af det her, og så skal vi se, hvordan det kommer ind med cellens eller kroppens behov. Og der har jeg lånt en illustration fra en amerikansk livsstilslæge, som hedder Mark Sandoval. Og vi illustrerer livets lov på denne her måde, at hvis vi siger, at æblerne og bladene, det er symptomer, og vi kan jo have gode symptomer. Altså hvis vi har et godt liv, vi føler os friske, og vi har det bra og ikke har smerte og så videre, så er det jo et bra symptom, men ofte så er det jo, at vi har symptomer, som er tegn på sygdom der. Det kan være i det her tilfælde, at æblerne eller frugterne, de er vældig små, og de er ikke udviklet korrekt og så videre. Det kan være, at bladene, de er krøllet eller visnet eller noget lignende i den retning der. Så er spørgsmålet, hvordan kan vi behandle det her træet? Er det nok at bare plukke frugten og kytte grenene og bladene af? Nej, det hjælper sådan set ikke problemet. Og hvorfor har vi problemet? Det er på grund af vores adfærd. Det er adfærden, som bærer frugten. Og når jeg ser, når man er i nærheden af en skole for eksempel, eller du er på gaden i centrum af byen eller andre steder, hvor du ser unge mennesker, så har de en speciel adfærd, som ligner vældig mye på andre unge mennesker. De går ofte rundt med sådan en dåse eller en boks, som jeg tror, det også siger på norsk, en boks med energidrik. Har dere set det? Jeg er sikker på, at dere har set det. Det er jo en adfærd, men symptomerne etterpå er jo, at man bliver træt. Man får lidt energi i kort øjeblik, og så bliver man endnu mere træt. Og sliden etterpå. Hvorfor har man den adfærd, og kan man reparere det på træet? Kan man bare kytte grenen af, og så forvente at forbedre frugt? Nej, hjælper ikke noget det. Man har den adfærd, fordi man er overbevist, at man har nogle behov, og de unge mennesker, de har behov for mere energi, for de vågner på morgenen, og så er de trætte, og så skal de have noget energi. Det er deres behov, eller i hvert fald det, som de tænker er behovet deres. Og det giver som sagt symptomer i forhold til træthed, og på lang sigt så giver det jo også sygdom, fordi man bliver simpelthen underernært. Energidrik er jo det, som hedder ultraprocesseret, ultraforarbejdet produkt, som er vældig usund for kroppen. Men hvad er kroppens virkelige behov? Hvad er vores behov? Ja, dem har vi jo set på. Vi har behov for tilstrækkeligt med hvile, vi har behov for sollys, vi har behov for sund ernæring. Vi har behov for oxygen, for vand og så videre. Har vi andre behov end bare oxygen, vand, ernæring, hvile, motion? Ja, for så vidt var vi inde på det, at vi trænger faktisk, og man må også sige, at behov er jo noget, vi må få yde fra. Det er ikke noget, vi bare kan tage fra kroppen, som vi har jo selv. Det er noget, vi må tage fat og tage yde fra, og få ind i kroppen, hvor den skal fungere. Vi var for så vidt inde på det før, da vi snakkede om, at vi behøver kærlighed. Det er også et af vores behov. Ja, uden det, så fungerer vi ikke bra. Det kan man se specielt i det sidste århundrede, kanskje man kalder også i slutningen af det sidste årtusind, der har der været flere verdenskrige, og der har det været, der var mangel på næring og forskellige ting, og det var sådan en periode var der en del forældre, som var døde, og børnene de havnede på hospitalet. Og de fik, der blev sørget vældig bra for dem, for de fik mat, de fik skiftet blej, er det sådan man siger, blære, altså de blev holdt rene, de fik vand, de fik varme, de fik lys, og de fik alt. Der var en ting, som de ikke fik, som
oftest så er det, kan man sige, så er det fra forældrene, eller fra en fosterforældre, og det er kærlighed. Så det man oplevede med disse børnene, det var, at de blev, mange af dem fik psykiske sygdomme senere i livet, og faktisk var det også børn, som døde, fordi de ikke fik dækket behovet for kærlighed. De trives ikke, selvom de havde nok næring og så videre, så fungerede det ikke for dem, og så endte de med at dø af, kan man sige, en form for underernæring, ikke sandt? Altså, de fik ikke dækket behov for kærlighed. Så desværre sker det jo rundt om, at man bliver syg eller dør det. Desværre er det sådan i verden. Men næste spørgsmål her med træet, som illustrerer livets lov i forhold til, hvordan skal vi undgå sygdom, og hvordan skal vi have sundhed, det er, hvad er det, som bestemmer vores adfærd? For vi tænker, vi har nogle behov, og ofte så er der mismatch mellem behov og adfærd. Vi tror, vi har nogle behov, men egentlig så har vi andre behov. Vi ser på sociale medier og nyheder, så tror vi har et bestemt behov, energidrik for eksempel, men det er ikke kroppens behov. Ja, hvor får vi det fra? Det er på grund af vores overbevisning. Hvis vi ser rødderne hernede, så skal det illustrere vores overbevisning. Og hvad er det, som bestemmer vores overbevisning? Det kan være, at vi er overbevist om, vi skal have energidrik og så videre. Ja, det er de kilderne, den information, som vi får hele dagen, eller den information, vi er opvokset med at se på, det som vores forældre har gjort gennem et langt liv, det er det, vi ender med at blive overbevist om, og at det rigtige at gøre. Og så er det den adfærd, som vi får, som bærer symptomerne eller frugterne. Men vi må da finde ud af de virkelige behov, og der må vi jo sortere i kilderne, altså i informationer, og det kan være vældig, vældig vanskeligt, specielt i vores verden, som er så, hvor der er så mye information på så kort tid, så mye reklame og propaganda osv. osv. Ja, bare eksempel, for vi lever ikke i en ideel verden, og det kan være, at vi har korrekt forståelse over bevisning og kilder, men vi får ikke dækket alle behovene. Og det er i næste slide her. For eksempel så er det jo, vi kan have korrekt overbevisning, men hvis der er gift i jorden, for eksempel som her i Vietnam, på grund af den gift, som amerikanerne de sprøjtede over Vietnam under krigen, i slutningen af, eller omkring 1950-tallene, 1950-årene, så opstår der også sygdom, eller som i Vietnam fortsat cancersygdomme, som er hyppige, visse cancersygdomme, og simpelthen fødselsdefekter. Det er bare et eksempel på, at vi er ikke en perfekt verden, men ofte så hænger det sammen, det at have ret overbevisning, og det at være sund og godt helbred. Det er ham Semmelweis, han var en ungarsk læge, som jobbede i Østrig i forrige århundrede, og han opdagede, at der var 2 fødselsklinikker. På den ene så jobbede jordmødrene, og på den anden så jobbede lægerne. Kan dere gætte, hvilken af klinikkerne der var størst dødelighed, hvor der døde flest kvinder og børn? Ja, det var desværre der lægerne jobbede. Så alle de gravide, de ville jo gerne de ville gerne, at deres barn skulle fødes på jordmorklinikken i stedet for. Og årsagen, det var Semmelweis, som fandt ud af det. Dengang der troede man bare, at sygdom det overføres via luften, ikke via bakterier på hænderne eller på overfladerne. Så man vaskede ikke hænderne, når man havde obduceret en kvinde, som var død af barselsfeber. Der gik man direkte videre og ind til en ny eller en anden kvinde, som var i gang med at føde. Ja, så infektionen den gik jo fra den ene til den anden, og derfor var der overdødelighed. Indtil han sagde, nu skal alle læger vaske hænderne i klor.
og på en gang så blev det mye bedre. Desværre så troede man ikke på det, som han sagde, og der gik mange år, før man faktisk tog imod den forskning, som han fandt. Og han endte med at blive mentalt syg på grund af, at han blev så mobbet og så videre. Ja, nu skal vi se på her på livets træ. Nu har jeg snydt det på hovedet, fordi så skal vi se, hvordan det bare repetere lidt, hvordan det er for, hvordan det fungerer i forhold til, når vi tager imod information, som der ændrer vores overbevisning, eller giver os en overbevisning i forhold til, at vi giver kroppen de behov, som vi er overbevist om, den trænger. Og det er der med til at give os en adfærd, enten at vi drikker energidrik, som vi tror, eller vi er overbevist om, eller vi drikker vand eller ørtete, som er sundt for os. Og det giver der symptomer i form af, kan man sige, helst skulle det gerne være gode frugter, og sundhed og mye energi og så videre. Ja, så først så har vi set lidt på selve kroppens og organismens behov, det som vi kalder for livets lov, og det som ligger til grund, altså til grund for, at livet kan blive opretholdt. Det er veldig snævert interval, og vi har behov, og vi må liksom følge livets love, og det gør vi ved hjælp af de 8 helsenøgler. Og så har vi set på, hvad er årsagen til sygdom, og der er faktisk flere årsager. Og det kan vi jo se illustreret her. Vi har sygdom i form af symptomer, og årsagen til det er vores adfærd, og årsagen til det er fejldækning af vores behov, og årsagen til det er vores fejl overbevisning, og årsagen til det er opvækst i fejl miljø, eller vi har tilgang til fejl information, eller og så videre og så videre. Så i vores vestlige verden, hvor det er livsstilssygdomme, vi får ofte stør af, så er det som er årsagen til sygdom. Hej og velkommen til Helsesum. Hvordan kommer man seg inn på Helsesum? Jo, det er 2 muligheter. Du kan enten gå inn gjennom Fredheims hjemmeside, som vi har her, det du ser nå. Du kan også gå inn gjennom Bibelsum Norges hjemmeside, det er den vi ser her. La oss begynne med Fredheims hjemmeside, siden det er Fredheim Livsstilssenter som eier Helsesum. Her har vi hovedsiden, så når man går inn på fredheim.org, så kommer man inn på denne siden her, og for å komme inn på Helsesum, så går du hele veien over til høyre, her hvor vi ser Helsesum. Trykk en gang på den. Nå er vi kommet inn på Helsesum, og for å se kalenderen og de kommende møtene, så ruller du bare litt ned. Her nede, her har vi de kommende møtene, og det vi ser her på denne oversikten, det er at den 13. april, så har vi et møte om hvordan å redusere blodtrykket uten medisiner med Dr. Allan Fjellenberg. Og for å komme inn på det møtet, så trykker du på denne knappen som heter Delta. Så blir du dirigert videre til programmet Zoom, der hvor selve programmet vil foregå. Dette var den ene måten å komme inn på. Den andre måten, det var som jeg sa i sted, å gå til Bibelsum Norges hjemmeside. Da trykker du bibelsum.no, så vil du se det som skjer hver dag, og her den 13. april så har vi noen programmer, og blant annet Helsesum. Og her har vi igjen et link til dette møtet med Dr. Allan Fjellenberg, og da trykker du på denne lille knappen som heter Delta. Så enkelt er det, da er du klar til å bli med på våre møter. Hjertelig velkommen!